to the son of her. Na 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 to the son of her. Yeah. Slender. Don't listen to me. I do the all. Yeah, I do the all. Wow. Yeah, the slender man. I come to get. Ja, men han kan ikke få mig, for hans svans. Ja, han er. Sanatorium. Ja, jag vet inte sanatorium. Collect all each pages. Sanatorium. Vi har ikke noget der pizza. Oj, sanatorium begynder. Pages. Hold Slag advokat og ingen page. Hvad er det for noget? Start med ingen pages. Dårlig start. Det må jeg nok sige. For det er en dårlig start. He came from the forest. Oh my god. Oh my god. That sounds crazy. That sounds crazy. Hvad er for for lyde, man? Og for løffelyd. Took my girl, never coming for me. Oh yeah. Senator, du er ikke skræmmende. Der kunne den stå. Tror jeg. Kom nu. Mere papir. No one survives. Se, nu er det skræmmende. Øj, det var en sgu. Please, vær godt. Ja. Tak, Slenderman. Ja. Hvad fanden var det? Var han der? Det var bare løven. Igen ham for features. Har jeg glemt? Jeg glemt pizza. Ja, jeg har glemt den. 4 pages. Er han lige bag mig? Nej, der. Nå. Eller må jeg ikke få en page? Prøv at slappe af, Slenderman. Ja. Det her spiller bare mistet uhyggeligt, synes jeg. Nå, så er det bare sådan en rundring. Jeg ved slet ikke, hvor jeg er henne. Skal jeg have en picture? Ja, tak. Jeg takker. 5 pages. Så nu begynder det at blive der, hvor han fanger mig. Jeg har gennemført spillet en gang før. Men jeg skulle gerne kunne fange en nu. Det er for mig lang gang i år. Bare lige se gå. Ja. Det skal være hyggeligt. Hyggen er altid det værste. Hvad fanden er den ikke her? Nixon der haben habe. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Ja. Der er jo ikke nogen pages, mand. Som om de ikke er nogen steder. Nej, Slenderman. Hvad fanden? Prøv at se her. Hop, væk. Sygt. Det er fedt lavet, synes jeg. Jeg kan teleport. Det er tierløve. Synes jeg. Ej, Slender. Så er jeg væk igen. Skræmmende. Det er også klamt. Jeg er stadig ikke derinde. Derinde. Der var. Perhaps only. Nej, lol.
Den her vej i. Hvad ender jeg ved henne? Der var ingenting. Hvad er vi derinde? Der er derinde. Ruller. Den ved jeg ikke lige hvad der er hernede. Er det hvad den fører langt ned til løven? Niks. Så er det faktisk noget vi mangler. Ja, der er en page change, skulle jeg være. Lige her i siden. Syv pages. Nu begynder der at komme rigtig scary lyde. For nu er vi alt for tæt på ham, så nu tænker han, fuck, jeg skal gøre noget. Og så er der slet, at man begynder at spawn over det hele. Men jeg vil gerne lige se ham. Ja, der er this page. Det er 100% sikker på. Den har jeg fået. Der er den. Så skal vi bare tilbage. Så er det bare lige at finde tilbage. Det er lige det eneste jeg mangler. Et godt gameplay ellers. Jeg kan ikke huske hvordan man finder tilbage. Jeg tror det her noget, ikke? Ja, der. You survived. Slenderman gennemført. Slenderman sanatorium. Jeg vil foreslå det til folk, der ikke kan holde ud at spille Slenderman. Det her, det er meget godt, og så er det rimelig nemt at klare. Det er min anden sejr i det her spil.